Hallo, din luder. Hallo? Jeg tror, det er Thomas, det der. Hallo? Nej, det er ikke. Hallo, kan du høre mig? Kan du lide mig? Har du mobil? Jeg sidder og græder lige nu. Dreng, Kæft, mand. add mig på LOL, please. Dreng nu. Ej, hold nu kæft. Hej, drenge! Ej, mand, jeg skal ud og tørre det nye game, det er helt sikkert. Du er også luder, ja? Jeg er John Power-fyren. You like? Ej, hold nu kæft. Næh. Ja. Du er sgu idiot. Hold. Ej, ja. Ej, jeg går ud og pusser det, så sådan noget, be right back. Han er sgu ikke helt rask om det. Nej, det. Han er jo luder. Mm. Det er du også. Nej. Du er luder. Nej. Jo. Nej. Hold din kæft. Nej. Fede svin. Nej. Du er en fed, ja. Nej. Jo. Jo. Hvad laver vi? Dude. Er vi blevet valgt? Nej. Dude. Hvad er det? Dude. Dude, er du luder? Hold nu kæft. Dude. Skal vi spille LOL? Tak. Jeg har Jo. lige spillet. Jo, LOL. Ej, hold nu. Jo. Jeg skal Ej, til shit. LOL-montage. Hvad? Ja. Hvad? Hvad? Han tager simpelthen... Får jeg lov til at komme på YouTube? Ej, hold nu kæft. Hallo? Ej, jeg overgår ikke grine mere. Please? Jeg er simpelthen så udlagt. Må jeg komme på YouTube? Dreng? Hallo? Det er seriøst. Hold nu. Corner? Ja, hvad er der med dig? Kom her på YouTube? Nej. Jo. Jo. Det er ikke dig, der er sjov, det er Sebastian Skrin. Jo, jeg er sjov. Hold nu. Hallo? Please? YouTube make me.